Vi er så småt klar til at sætte løjerne i gang. Dommer i dag, det er Peter Kjærsgaard. Lidt for langt trækker Sanka. Eriksson sjæler den. Remmer glider. Afslutning. Fremragende spark og lige så fremragende redning af Thomas Kaminski inde på stregen. Dit beløb for Kasper Kusk. Flot bold fra Remmer. Og så Cornelius. Kæmpe afbrænder af Andreas Cornelius. Og flot, flot opspil. Bolden fra Remmer ned i dybden til Kasper Kusk, der har taget dybdeløbet, og så spiller han den videre til Andreas Cornelius, men altså upræcis afslutning med venstrebenet. Her er plads til Bastian Kadri på venstre kanten. Han har Cornelius med ind i feltet. Kommer centringen, og der Cornelius med en super redning fra Mads Toppel ind på stregen. Rammer den med skulderen faktisk, tror jeg, Andreas Cornelius, men alligevel tæt på en scoring til hjemmeholdet. Valdo Hansen får den lige prikket. I stedet i Eriksson. Og herude Pukki. Plads til finden. Over for Tom Hyggelig. Flat. Centring. Og der super redning. Endnu en gang af Thomas Kaminski. Han kunne altså have scoret en 2-3 kasser efterhånden. Magnus Eriksson. Manden med forsøget her. Flat spark. Men Kaminski kommer altså ned og får den viftet til hjørnespark. Kusk bliver skubbet om kul, men ikke noget frispark ifølge dommer Peter Kjærsgaard. Her i stedet til Christian Greco Jakobsen, indskiftet hos Brøndby. Og så er det kæmpe mulighed til Johan Elmander, men Sanka får blokeret ind på stregen foran Kaminski. God mulighed til gæsterne. Morten Freise, Markus Mathisen, Per Pesiri, Lukas Simonsen og Brandur Hendriksson klar til at komme ind. Og altså flere af de rutinerede folk, der har spillet færdigt. Josef Tutu, Kasper Kusk, Peter Ankersen og Sanka. Og Andreas Cornelius, der har spillet færdigt. Baskim kommer fri her, og en afslutning på overliggeren af Baskim Kadri. Fin aktion. Er den tilbagevendte angriber, trækker godt ind fra venstre kanten. Og så placerer han den altså på overlæggeren. Her hvor det hele er ved at regne væk på tieren. Det er sparket flat, og fremragende scoring af Magnus Eriksson. Der står de og sover lidt i hjemmeholdets forsvar. Hjørnesparket fra Juleskov bliver taget flat skråt tilbage. Og så styrer han den rigtig lækkert op i det ene målhjørne. Med indersiden Magnus Eriksson på tavlen. Scoring til Brøndby altså bringer sig i front her i reservederbyet imod FC København. Tæt, tæt på, at Pelle Nilsson forstyrrer den der i nettet. Får ikke rigtig ramt på den. Den store svensker. Der har overtaget anførbindet fra Mathias Sanka. Ja, Baskim. Baskim! Øj, godt spark. Lige ved siden af Mads Toppels mål. Her er plads til Baskim. Og han kan sparke, Baskim. Godt taget af Mads Toppel, og så også i anden omgang for næsen af Berat Besiri. Kom hyggelig. Over mod Markus Mathisen. Får taget den godt med. Afslutningen bliver blokeret. Stor chance faktisk til den unge midterforsvarer. Indlægget igen fra Brandur Hendriksson. Og så mellem venner og fjender. Berat Besiri mistimer den lige over for Magnus Eriksson. Og så bliver det ikke til mere. Det slutter med en 1-0 sejr til gæsterne fra Brøndby. Kampen sparkes i gang af Unibet.